Shut up. Thank you, Ilaris. I have reached the damage control room. Try to restart the pumps. There should be a console there. I will take care of this. Keep supporting the Rangers. Okay, så nu skal vi i hvert fald have en bro herover. Så vi kan hente ham der. Structural integrity is below 50%. You have to stop that maniac. Ja, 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 ja. Jeg er i gang. Tag det roligt. Sådan. Og hvad har vi så her? Det. Hvad skal vi her? Det vi skal bruge en til at komme op, og vi skal bruge en til... Kan man lave ham her til en bro og komme over her? Nope. Så der er strøm i den der nu. Okay, det hjælper så ikke. Så vi skal have ham der med os. Okay, den her er lidt sværere. Men hvad gør den der platform der, hvis den får strøm? Ah. Det er sådan, vi spiller. Ups. Kaster den bare ned. Og så er det så her, at jeg skulle... Åh, det er noget pis. Okay, så vi skal tilbage og have... Åh, den skal jeg lige regne ordentligt ud. Vi skal bruge tre. Så vi har en her. Ja. Så jeg laver en bro her. Nej. Det gør vi ikke. Og den er faktisk sådan lidt svær, den her. That rotating device appears to be the key to gathering all of the gadgetbots in this room. Det ved jeg godt. Jeg skal ligesom bare lige regne ud. Fordi det hjælper jo ikke. Måske kan man... Kan man så tage den her over for os? Nej, se, det er det, der er problemet. Ja, sikkert. Det er sikkert... At det er meget simpelt. Det er bare lige hvordan. Ja, man selvfølgelig også bare kaste dem herop. Måske. Nej. Jo, det kan man nemlig. Men det hjælper ikke noget. Ah, det er irriterende. Jeg skal nok bruge alle fire. Okay, så jeg skal have en hernede til noget strøm. Og jeg skal have en herover til at... Okay, så jeg skal have en bro derover, så skal jeg smide. For jeg så... Okay, så nu har jeg tre herover. Og så skal vi have en bro. En bro, og så stiller vi dig der. Det er hjernegymnastik. Se, så har vi da med to derude. Så tager jeg ham her. Og laver ham til. Sådan en der. Jeg håber, det er det rigtigt. Nej. Strøm. Ja. Det hjælper jo ikke noget, så kan jeg ikke få dem over. Pis. Så skal vi tilbage og hente. Nej, det kan jeg ikke. Jeg skal tilbage og hente en af dem. Der skal stå en derude. Og en... Pas ud.
rotating device appears to be the key. Men jeg skal have ham der til at jeg skal have ham derud. Det er lidt det der sådan er problemet egentlig. Hvordan får jeg ham derud? Det gør jeg med broen. Okay. Så hvis jeg nu laver strøm der. Og så skal vi have... Det hjælper jo heller ikke noget. Fordi... så har jeg jo bare tre herovre. Fordi det hjælper jo ikke en skid. That rotating device appears to be the key to gathering all of the gadgets. Det har jeg forstået, men jeg kan ikke finde ud af det. Det er så dumt. Fordi nu står jeg igen med... Åh, helvede, mand. Jeg sidder lige og tænker... Jeg drejer den. For robotter derud... Nej. Jeg skal have... En af de der to, jeg skal have ud på den der. Så det kan lade sig gøre. Så... Vi har ligesom den der drejeting der. Så hvis jeg nu tager... ham her. Og så tager vi ham her. Fordi når jeg drejer den tilbage, så falder ham der selv af. Som bro. Ham der broen falder af. Så nu laver vi ham her til en bro. Nej. Jo. Det er jo lige meget. That rotating device appears to be the key to gathering all of the gadgetbots in this room. Ej, hvor er det... Fuck, det er svært det her. Ellers så er jeg bare mega dum. Ej, jeg ved det godt, men jeg kan ikke gøre noget. Nå, han er så til derovre, så det duer ikke. Kan jeg ikke bare kaste ham over kanten? Jeg er helt irriteret på det her. Så svært er det heller ikke. Okay. Der kan jeg lave en bro. Hvordan får jeg tre af dem her? De der tre skal derud. Det gør jeg ved at have den fjerde herovre også. Det kan man ikke. Fordi jeg kan sagtens lave en bro. Ups. Kan jeg jo sagtens lave den her. Men hvad hjælper det? Så får jeg ham herud. That rotating device appears to be the key to gathering all of the gadgetbots in this room. Måske sådan her. Se, nu begynder det at ligne noget. Fordi så kan jeg hente ham her. Yes! Jeg har regnet den ud. Hold nu kæft, mand. Det beklager jeg. Jeg er ikke den skarpeste, åbenbart. Det var en. Og så har vi de andre. Jeg havde glemt, at man selvfølgelig lige snart du kan se det der lys, eller hvad man skal sige. Det der, man kan koble dem her på. Og det havde jeg ikke lige tænkt over. Kom her. Eller gadgetbot, eller powerbot, eller hvad vi kalder dig. Sådan. Endelig, kan vi komme videre? Yes. Powerful. Powerful. Crush you. I'm gonna slice you. Hvad siger du, om du ikke rammer mig endnu? Det er faktisk det der ild, jeg er mere bange for.
Fire suppression system activated. Sørgeligt, at der ikke skal mere til. Tak fordi du gad at se med. Husk at give den her video et like, hvis du kunne lide det. Husk at subscribe, hvis du ikke har gjort det endnu, så du kan følge med i, hvad der ellers sker på min kanal. Og ellers så håber jeg, at vi ses i morgen til endnu et afsnit Ratchet & Clank.